Vores aftensmad består i dag af kylling, der er stegt i noget sød sovs. Noget grøntsager. Broccoli gulerod, så har jeg nogle bønnespirer. Noget forårsløg. Og det her. Og så skal vi så have ris til os. Så som I nok kan høre, så bippede rismaskinen lige i baggrunden. Så. Vi har ikke noget låg til den her wok, da den er meget gammel. Det er en Hackmann. Og jeg har været ved at studere det firma der. De eksisterer desværre ikke længere. Men det har været en rigtig, rigtig god wok, men til 3 mennesker. Puha, er den for lille. Så ja. Det er sådan der. Så nu har jeg så kommet bønnespirerne i. Og lige nu, der bliver det så forårsløgne. Og så lige et stykke, der ikke er med ud. Jeg har kun taget et forårsløg og hakket det, ja, snittet det i skiver. Fordi at det giver meget smag til grøntsagerne. Så hold op, man kan allerede lugte. Så men det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Desværre så kan kødet ikke lige komme op og blive varmt med. Fordi den ikke er så stor. Jeg ved, man kan få nogen, der er større, men jeg har ikke lige haft kigget på det endnu. Så jeg vil lave hul på posen og komme med spidskål og grønkålmix i. Så øjeblik. Nu har jeg så kommet kål blandet ind i. Og hvor ser det bare godt ud. Jeg har ikke kommet noget, hverken salt eller peber ved, i den her blanding. Fordi den er, som den skal være, i min smag. Så det bliver så lækkert. Det gør det. Det eneste, jeg har glemt at komme hvidløg i. Og ja, men nå. Jeg ved egentlig, at jeg har haft hvidløg i, men det blev ikke til noget i dag. Så vi har heldigvis noget af det der grønkåls og østkål mix endnu. Så det skal nok blive rigtig, rigtig godt og lækkert. Og godt for din mave i hvert fald. Så ja. Så det kan du holde telefonen. Ja, det er sådan, at
dronningemandler og kongen af Danmark, for at tage fordi nyt kystforbøjet 31 til Rosetten. Fordi nyt lille kongen af Danmark. Ja, ja, fordi det er nyt, jo, kan man sige. Ja. Og godt lige at smide sådan noget, det kan man jo altid bruge, hvad der er. Det er også helt andet. Men det ser så godt ud. Skal vi sige, at det var det? Ja. Ja, det skal nemlig ikke have så lang tid, det der. Okay. Jeg har fat. Du har fat. Så. Det var også lynmælder i dag. Risene har jeg så sat over på forhånd. De skulle have 45 minutter i vores riskover. Så de er allerede færdige. Og det er en Hamilton. Stor røv. Hamilton Beach. Riskover, og den kan også dampe grøntsager. Så den er jeg meget glad for. Og vi har haft den i halvanden år, tror jeg. Ja. Der var ikke lige meningen. Han havde lige noget luft, han skulle have med. Så, men jo. Så nu vil jeg smutte. Og så må I have en fortsat god aften. Hej.